Hvad nu, hvis vi fortalte dig, at der gemmer sig en hemmelighed dybt i havets blå? Ikke et mytisk væsen, men en udsøgt skat, skabt kun til dig, så lækker og så skøn. Mød søsalat. En grøn tang fra dybet, så dybt og så grønt. En ny smagsoplevelse, bare til dig og som du kan nyde. Søsalat er ikke bare en almindelig grøntsag som dem du kender. Det er en smagssensation, der gør din madlavning til en vinder. Med en symfoni af salt, umami og et nødagtigt twist. En unik konsistens, du ikke kan modstå. Det er sikkert og vist. Men ikke nok med det. Søsalat bringer sundhed til din tallerken. En skattekiste af vitaminer og mineraler, din helsebringende ven. Fyldt med næring, der booster dit velvære. Og med medicinsk potentiale, fordelene er klare. Søsalat lover gennembrud og ny viden. Åbner døre for medicinske visioner. Fra bioaktive stoffer til helende magi. Det er en gave fra naturen, der bare bliver ved med at give. Men hold vejret, der er mere i denne fortælling. Skabt med videnskab, forskning, global indsigt og retning. Gennem bæredygtig akvakultur, en kulinarisk revolution. Og med voksende ressourceknaphed er havet en løsning. Søsalat tilbyder en smagsoplevelse så sprød og så ny. En fortryllende rejse for madentusiaster som dig og som mig. Opdag glæden ved denne fristende smag. Søsalat. Fremtidens tang. Smag den i dag.